det ikke... Hej, jo, det var det da. Vi kan da ikke have alt det hopperi i gården. Men det er sjovt. Sjovt? Hvor tit har jeg sagt, at du ikke må larme her på trappen? 1.233 gange, tror jeg. Det er min første skoledag i dag. Morgen. Nå, er I spændte? Jeg har en bombe i tasken. Nej. Åh, der kom lige et par remoulademadder flyvende, det her var. Du er ikke så meget tudfjæs. Hent de romkugler, eller vi punterer din cykel. Jeg hader jer. Leje er gå 5.000. Bliver det så ikke en sommerfest? Nej, ikke med mindre at vise verden. Han får de 5.000 kroner for at lege i går. Vi skal have den sommerfest, men vi har jo ikke 5.000 kroner. Der er nogen, der har stjålet mit guldur. Du skulle tage og give nogle penge til den, der fanger 20. Jeg udlover hermed en dusør på 5.000 danske kroner. Det er ham, der kan fange tyven! Hvad er det her? Jeg vil med et populært udtryk kalde det her for en ommer. Det er meget pinligt, det her, Viggo. Smil, der kommer ind fra skolebestyrelsen. Hvad satan sker der? Det vil jeg også prøve. Ej, hvad helvede er det for? Jeg kan ikke. Jeg er alt for bange, frue. Tænk, hvis min far vidste, at jeg sad her lige nu og var ved at fange en tyv. Hvad så? Så ville han nok være stolt. Det ville han slet ikke tro, jeg turde. Det gør du heller ikke.